Velkommen til Lundby Efterskoles julemiddag. Lige nu sidder alle vores skolekammerater og æder så fede i god julemad. Og det gør ikke noget, de tager på, for i uge 3 har de brug for masser at tage af. Ja, for vi har besluttet os for at være en del af den store landsindsamling til fordel for de afrikanske familiers fremtid. Og i solidariteten med de afrikanske familier har vi tænkt os at leve i en hel uge som en flygtningelejr. Vi skal bo i telte, og vi får ingen mad, hvis vi ikke selv skaffer den. Og til gengæld sender vi de penge, som vi normalt bruger på mad, ind til landsindsamlingen. Det vil sige 13.760 kroner. Derudover skal vi anskaffe os arbejde eller sponsorater, så vi selv kan købe mad. Men de penge, som vi samler, får vi ikke helt lov til at beholde alle sammen. Mindst 75% af dem, vi tjener, skal afleveres til indsamlingen, og kun 25% må vi købe mad til os selv for. Hvis der ikke bliver penge nok til, at vi spiser os mætte, jamen så må vi jo dele. Men altså, det drejer sig jo kun om en uge, så det klarer vi nok. Ja, og vi får alle sammen 5 liter vand om dagen til at vaske os i, og til at lave mad for, og til at drikke. Så vi dør i hvert fald ikke helt af tørst. Og vi håber rigtig mange vil komme forbi og nyde vores arbejdskraft, for vi har brug for at mangedoble de 13.760 kroner. Eller give en lille skilling til det lille gadeteater, vi vil optræde med i de omkringliggende byer. Eller bare komme forbi og se vores lejr. Det vil måske give et bidrag i vores pøtte, som vi sætter ud, fordi i den situation er vi ikke for fine til at tigge. God landsindsamling alle sammen! God landsindsamling alle sammen!